Jeg vil gerne gøre rede for en definition af en stamfunktion til en given funktion. Og der har vi den her sætning, der lyder, at store f af x er en stamfunktion til lille f af x, hvis stamfunktionen differentieret giver den funktion, som vi startede ud med. Det vil altså sige, at når man finder en stamfunktion, så integrerer man, og dette er det modsatte af at differentiere. Derfor må man nødvendigvis også, hvis man har fundet en stamfunktion, og bagefter differentiere, komme tilbage til samme udgangspunkt, da man går den ene vej, og bagefter går den anden vej tilbage, som vi kan se med et eksempel. Hvis vi har en funktion f af x, som kan lyde 2x, og vi vælger at finde stamfunktionen, altså store f af x, så integrerer vi selvfølgelig, hvor vi siger, at konstanten bliver stående, så vi får 2,5 x i anden, og det kan vi omskrive til x i anden ved at gange 2 op i brøken. Hvis vi så skulle se, om dette var sandt, altså vi opfylder den, så skulle vi prøve at se, om vi kunne differentiere stamfunktionen tilbage til vores udgangspunkt. Det vil altså sige, at store f mærke af x skal gerne kunne give det samme som f af x. Og det vil sige, at vi skal differentiere x i anden, og x i anden differentieret, vi giver 2x, og dermed er det også det samme som vores udgangspunkt, som vi kan se heroppe, og derfor må det gælde. Dog kan vi også vide, at når vi finder en stamfunktion, så finder vi samtlige stamfunktioner, da vi vil få et k på. For når man differentierer og har en konstant på, hvis vi nu havde forskriften 2x plus 5, så ved vi, når vi differentierer, at en konstant altid vil give 0. Derfor vil der altid kunne være hvilket som helst konstant på til funktionen, og så vil den give 0. Man vil altså ikke kunne se den. Jeg vil gerne bevise følgende sætning. Hvis vi har en funktion f til x, der er positiv kontinuert og voksende intervallet a til b, så er arealfunktionen a til x til f af x også en stamfunktion til f af x. Arealfunktionen, det er det areal, der kommer mellem grafen for f af x og x-aksen i intervallet a til x. Så det er det areal, vi finder hernede. Vi indtegner intervallet a til b, da det er det, vi gerne vil bruge til at bevise. Og inde i dette interval indtegner vi punkterne x0 og et punkt h længere henne, som vi kalder x0 plus h. Vi kan indtegne her. Dette vil selvfølgelig også have en tilsvarende y-værdi, som vil være f af x0, og for x0 plus h vil det være, så tegner det her oppe, vil det være f af x0 plus h. Når vi skal bevise, at arealfunktionen også er en stamfunktion til f af x, så indtegner vi, så vil vi gerne udregne det areal, der forekommer herinde i dette stykke. Derfor vil arealet af formen, vi kalder arealet for m, til at være a til x0 plus h. Det er altså det areal, der forekommer herhen til, minus arealet a til x0. Så trækker vi altså det areal fra, der forekommer her, da vi selvfølgelig kun vil finde arealet, der er mellem dette stykke, altså a til x0 plus h minus a til x0. Når vi skal udregne dette areal, kan vi dele arealet op i nogle geometriske figurer, som er nemmere at regne på. Dette gør vi ved at tegne et areal, der er for lille, vi vil kalde m minimum, og et areal, der er for stort, som også er en rektangel, som vi kalder m maksimum. På den måde har vi nemlig nogle formler, vi kan bruge for rektangler til at udregne arealer. For arealet for m minimum, så ser vi højde gange længde, det vil altså sige grundlinjen her og højde h gange højden her, som må være f til x0. M maksimum må ligeledes have den samme længde hernede i bunden, som er h, og vi ganger så en ny højde på, som vi ved er f til x0 plus h. Dermed har vi et areal, der er for lille, og et areal for stort. Det sande areal a til x0 plus h minus a til x0 må derfor ligge imellem m minimum og m maksimum.
Det kan vi opskrive på følgende måde. Vi har h gange f til x0 må være mindre end a til x0 plus h minus a til x0, som igen er mindre end h gange f til x0 plus h. Det der har vi altså opstående nu, og vi vil jo gerne forkorte det og kunne bevise, at a til x til f af x er en stamfunktion til f af x. Det gør vi først ved at få den gode idé, at vi dividerer med h på hvert led. Og så kan vi se, at h vil gå ud med hinanden her på begge sider af det sande areal. Det næste vi ser er, at dette ligner formen for en sekanthældning, og dermed så kan vi lade h gå mod 0. Og på den måde kan vi altså få, at hvis vi lader h gå mod 0, så må fx til 0 plus h også gå mod f til x0. Dette må altså gælde. Og det betyder også, at vi nu har det samme stående på hver sin side af det sande areal, så vi kan omskrive til, at f af x0 må være lig a til x0 plus h minus a til x0 divideret med h. Vi ved da også fra sekanthældning, at når vi lader h gå mod 0, så vil vores sekanthældning, som er den her formel, også gå mod tangenthældningen, som er det samme som differentialkoefficienten. Derfor ved vi også, at vi kan skrive f af x0, og så kan vi lade hele det her led gå mod vores differentialkoefficient, så derfor kan vi lade det gå mod a-mærke til x0. Når vi nu har den her formel stående til sidst, har vi altså bevist, at vores funktion f af x er arealfunktionen a til x, altså kan være en stamfunktion til f af x, da vi har fået f af x lige a-mærke til x0. Og det er det, vi gerne vil have bevise, og dermed så har vi også bevist, at det er sandt for en arealfunktion.